du står på pladsen. Glædelig Halloween. I dag er det den 31. Og, eller 30. Og så er det jo nu. Og der er jo en grund til, at den bil holder her. Hvor er det dog fedt. Og kære Jyske Bank, I kan ikke gøre en skid ved det her. I kan faktisk ikke engang brokke jer, for det er jo sandt. Men hvis det nu ikke er sandt, eller hvis det ikke er rigtigt, hvis der er noget, der ikke er rigtigt, så synes jeg, I skulle tage og ringe til mig. Og jeg har mit telefonnummer. 22 77 13. Jyske Bank, I er altså nogle fjolser. Kan I have det rigtig godt?